Nå, og nu er du jo blevet pensioneret, men hvordan er livet egentlig som pensionist? Og meget stille. Jeg starter dagen hver dag med at vande mine blomster, og tænke lidt på gamle dage, og så går jeg ind og ser nogle fjernsyn, og så går dagen med det. Umiddelbart så lyder det jo meget hyggeligt, men tænker du nogensinde på at vende tilbage som Speedy? Ja, jeg tænker tit på gamle dage, og jeg var jo verdens hurtigste mand. Hvem ønsker sig ikke det? Ej, det er selvfølgelig rigtigt nok. Det tror jeg, de fleste ville. Og er det sådan, du har dit bind med, måske? Ja da, ja. Kunne du finde på at tage det på for seernes skyld? Det kan jeg sagtens, ja. Yes, det er fedt. Man føler sig helt et med sin maske. Yes. Så skal jeg ud og vise verden, hvordan man skal opføre sig. Og du er jo en superhelt, så jeg tænker på, så kan du vel også lide superheltefilm? Ja, for sådan er alle de der gamle Superman-film, jo altså, indtil han falder ned og brækker. Stop! Stop! For helvede, i lovens navn! Sat! Ej! Ej! Og hvad skete derude i skoven? Jeg var så tæt på at stoppe ham. Ja. Hvis det var for 20 år siden, så har han rusket træmmer i dag. Det er ærgerligt. Altså, jeg troede, jeg kunne gøre en forskel, men det kunne jeg åbenbart ikke.